Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi Fortnite med dette fine skin, som jeg har købt. Fordi jeg godt kan lide Teen Titans. Det er faktisk en meget god serie. Det der er med ham her, det er, at han har nogle styles, men man kan også gøre sådan her. Så har han sådan en indbygget emote, så bliver han til sådan en mand til en gorilla. Som, ja, det, altså, det er jo ikke ligefrem pay to win. Udover det er meget grønt, så man kan måske godt gemme sig i et træ eller et eller andet. Men ellers er den meget stor. Men ja, det er en meget fedt skin. Garfield Logan, tror jeg, han hedder. Eller bare, jeg tror vist bare, han går under navnet Gar i Teen Titans. Men der kan han blive til en løve. Og hvad jeg sådan forstået, så er han vist bare sådan generelt en shapeshifter, som man kalder det. Sådan en, der kan laves om til forskellige ting. Hvor han så i den serie kan blive til en løve, eller er det en tiger, er det egentlig. Og her der kan han blive til en abe. Det kunne være fedt, hvis det så tilføjede nogle styles på et tidspunkt, så man, jamen, så kan det ikke fungere i mode nu, ikke, hvis man så... Så skal man kunne vælge en logger, hvilken en den skulle blive til. Og så kunne den blive til en tiger også, eller en løve, eller... En strus. Jeg ved ikke. Ej, men strus, det er ikke nogen mening. Men, ja. Jeg spiller med Nufi, og det gik lidt bedre, end det gjorde sidst, fordi der havde vi nogle scuffed game. Det har også været scuffed meget den her gang. Det var, men gik stadig lidt bedre. Så ja, lad os bare komme i gang. Ja, ham er du. Ja, jeg kan da også gøre sådan her. Skal vi lige se. Skal vi lige se. Bliver du monkey man? Monkey, it's a me. Monkey man. Så kan jeg sådan vælge, om jeg vil se noget, eller om jeg ikke vil se noget. Nej, nu skal du være ham der. Nej, ikke ham der. Hvad så? Du har hulkansker på. Du skal være ham der, din ven. Min ven? Din botven. No! Ham med Ripley der. Ham sløbmanden. No! Med den der guitar på ryggen. Jeg kan ikke lide SMG'er. Åh, han lagger. Nu kan han lagger. Tak. De er mats og minisagen. Og shotguns. Det kan jeg ikke så godt lide. Han er stadig skjold. Ja, shotgun havde været lækkert. Det er fordi, jeg ikke var monkey. Nu er den vundet. Han død. Nice. Jeg er en gamer i dag. Det er du. Jeg kan ikke se noget, men det er også bedre. Oh. Gamer boy. Og havde du sådan den originale Gameboy? Ja. Yeah. Hvordan? Det havde jeg også. Det gav da jeg blev. Ikke engang jeg huske. Ja, noget i stil. Sammen med Pokémon Gold. Og der fatter jeg ingenting af det mere. Så jeg godt lige at sidde og trykke på knapperne alligevel. Ja. Jeg laser ham i forsæt. I hit someone in a car. Jeg ved ikke, om den kan nå selv. Åh! Oh. Headshot sniper. Det er uheldigt. Ja. Yeah. Så er det lidt de andre. Bønne bedre spiller. Det er nok en nej. Ja, nej. Nufi. Normal. Eller monkey. Normal. Okay. Så kan du se noget. Okay, men jeg kan ikke love, at jeg ikke skifter til monkey i løbet af gamet. Det er faktisk meget... Så går man sådan, så er man i stealthy. Eller så går man ind i stealthy, og så når man er derinde, så kan man være monkey og gemme sig i græsset. Det er jeg tror godt, man kan gemme sig derinde. Ja, jeg skulle måske poppe i de to skum. Ja. Det er jeg ikke havde, det her. Fordi der er to i andre hold, de jagter mig også. Ham der, han har bare tunnel vision, men sådan har folk som regel. Ja, ja, lige præcis. Yeah, der var ikke meget at gøre for at ødelægge det for dem. Hvor blev de andre, når de er derovre, så stadigvæk. Man egentlig vil have ham ud, og man kan bare disguise. Hvad du er. Så hvis man vil bruge penge nok, er man næsten sikker på at få skjold ved ham. Det er rigtigt. Og dyrt skjold, men ja. Det kan også være forholdsvis billigt, kan det ikke det? Eller hvad? Ah. Jo, 75 for 10. Ja. Jeg blev dig nu, Fie. Der er nogen, der kører ned til Jonesy. Slå mig der. Ja, men han har ikke set mig. Er du pæl, det er bait and switch, det der? Hey. Bare der er jo lige... Oh. Han har lige været ind der. Nå. Pose, Matt. Men du kan tage guldbomben. Jeg har en lille... Vil du ikke heller have en guldbombe, hvis jeg får okay. Jo, det kan vi også godt sige.
Ej, det er helt synd for ham. Han har lige upgradet alt. Jamen, det er overhovedet ikke synd for ham. Jeg skal bare lade være med at... Så du, hvordan han gik over til dig? Ej, jeg ved godt, du er der. Og så laser jeg ham bare. Og der er flere... Den så overhovedet ikke smadret ud. Der blev vi baitet. Altså, jeg har 2 big shields, hvis det er. Ja, det kunne godt være. Meget hvid. Au. Han er godt nok, han har brugt sin mat, så han ikke har vist have dem. Skal du mig, jeg har bare lavet sådan en halv bombe. Tak. Kæft, han skulle da til munden, og fuck, han har mange mats. Og nu er fint. Oh, fuck. Never mind. Det er ikke time. Nice. Der er en medkit der. Jeg skulle til at skifte style, og så bliver jeg bare... ...hyper laset. Det er ikke laset, men brændt. Så var det en medkit, man tænkte. Det er fint. Jeg fik aldrig færdig de der andre, der var der. Men nu er det tid, Nufi. Nu bliver jeg ikke brændt. Han har ramt ham i bilen. Shit. Crack. I skal bare spray mig om sådan noget. Kom en gang baglæns, så kan jeg holde for dig. Jeg kan bare spille begge i zonen. Ja, og cracket den ene. Så stopper vi. Det gør han, Mason. Han er cracket. Nice. Kunne ramme. Jamen, jeg er på samme måde. Nok. Han tager en bil. En båd. Jeg er healer lige. Jeg har styr på min flexshot i counter, men det her, der kan jeg sgu ikke ramme noget. Ja, jeg kan ikke spille med den samme sæt. Jeg skal have en. 222. Var det ham fra før? Det tror jeg faktisk, det var. Hvad laver Raptors? Vent, han er her! Hey, Raptors, det gav ham væk! Hvad er det ham? Skal vi lige gøre ham low? Raptor kill, det vil kunne noget. De kan svømme hurtigt, Raptors. Fuck, de svømmer godt, ja. Men Raptors, I valgte den forkerte modstander. Det var ham den anden, I skulle have taget, ja. Hvor er han henne? Han er bag det træ der. Ikke. Jeg vil gerne. Tak. Ej. In your head. Det er forfærdeligt, Nufi. Du går da bare fuldstændig mok derovre. Du skal da bare ud. Mi Hulk, mi Smash. Det er egentlig ikke engang Hulk, jeg er bare en gorilla. Han er low. Det er også. Kender. Der er flere minis. Hvorfor har han flere minis? Okay, jeg kommer nu. Gør jeg. Fuck, han er meget lidt. Det var en poppet mini af 33, og han døde. Jeg har minis til dig. Vil jeg gerne. Jeg har 6 shockwaves. Uff. Jeg har lige en shockwave boost, så har jeg 4 shockwaves. Det er faktisk ikke masse. Hvor mange har du tilbage, hvis du laver 2 shockwave boost? Har jeg 38 shockwaves. Big mass. Hvor mange mechanical parts har du? Jeg har 4, jeg kan godt lave en. Okay. Så graver man lige en kist op fra under sandet, så er det en blå kist. Men der er også bare en prime pistol i, så. Det føles så godt, at der er til din samling, hvis det er. Jeg skifter lige sæde. What? Jeg tog damage, ja, det, du skifter sæde. Ja, du tog rigtig meget damage. Det er nyt. Jeg tror, det var fordi, du skiftede til sæde. Nej, det gjorde man en gang. Der registrerede det stadig. Også om du hoppede ud, og bilen så kørte ind, så tog du stadig ikke damage. Vi lavede det om samtidig med, da de fikset... Men var der ikke lige nogen ved sløbflop, måske? Det var der i hvert fald. Han er ramt. Så går du og piger for meget nu, se, det er jo ikke det. Hvorfor? Så skudde min shotgun ikke. Det er jo heldigt. 37. Du? Ved at tage slipflop, den anden. Det er det. Den er der ikke. Fuck. Du lige få den der med til at chok... fuck. Jeg chokker et over. Fuck, jeg vil sgu gå herind også. I skal videre, mates. Der kommer en zone. Og så ved jeg, at de kommer til at push ud til mig nu. Hvad laver ham der?
Hvad laver han herude? Okay. Jeg må indrømme, da jeg kom ind, jeg tænkte, der var fri banen på den nuværende tidspunkt. Det var der så ikke. Fucking okay, nej. Der er ingen match der. Jeg bliver død her. Så er første er stilmate. Han har en shockwave boon nu dog. Nej, han er ikke samlet nok. Nu kan han godt have. Hvad laver du, mate? Det er derfor, man ikke giver sådan nogle der NFG. Altså... Sådan noget kunne jeg aldrig nogensinde finde på. Jeg har faktisk aldrig nogensinde, jeg har sprunget mig med en NFG nu. Aldrig. Det er aldrig sket. Nej, jeg tror ikke. Jeg kan ikke lige komme på, når det skulle være i hvert fald. Du har sikkert et eller andet bestemt i hovedet. Jeg har muligvis mange i hovedet. Men det... Det er bedre. Ja, du skal blive der, du skal blive der, du skal... Nej, du skal blive der. Ja, er du klar? Tag lige... Ah, du kan se armene pis. Yep. Hej. Hvis du kunne kigge lidt hurtigt, så tror jeg, det er lidt sjovt. Nå, lige på mig. Hvor er du hen? Den her, hvor er stinket? Der er nogen på mig også. Wait. Jeg kommer lige over med dig. Oh shit. Okay. Ikke lidt, ja. Jeg var en push gamer til gengæld. Jeg tror, der er to hold. No escape. Worth. Fuld VH på drengen. Så de kan noget, de har stænkvist, for de taggede fandme hurtigt. Ja. Ja, det dækker bare et kæmpe område. Ja. Jeg har lyst til at gå ud og hente nogle flere stænkvist. Men der er muligt... Nej, det bliver kommet til at dække for meget. Men der var ikke, der var flere derude, faktisk. Skød du lige en bue efter? Ja, hvad? Nej. Ja, ikke ham der. Ham skød over på mig, ham der. Det var det andet hold, de har så gået tilbage til Sweaty. Det var ellers. Jeg har slet ikke emotet med ham her nu, for det var en fejl, kan du godt se. Jesus Christ on a scooter! Monkey Man on a scooter! Det er Jesus, det her. Confirmed. Jesus is a Greek gorilla. Gorilla? Gorilla? Goofy, vi er lidt tætte her, hva'? Har du nogensinde haft en gorilla-røv? Nej. Ja, okay. Gorilla-røv? Gorilla i røven. Jeg vil gerne. Hvad? Øj, der lander et par stykker her. Det kan jeg ikke lide. Det er, at jeg ikke kan lide det her. Men jeg kan død. Jamen, der er det altså lige... De shaker dig, ikke? Nope. Første insta. Laser den ene, men... Ja. Hvad fanden har du lavet? Jamen, det var bare, da du døde, så hoppede jeg herned, fordi så gemmer jeg mig. Det er jeg nok burde lade med at gå i kamp, ikke? Og øjnene er lige helt over, det kunne være en god idé. Men det er heller ikke. Jeg har lige wiped et hold. Sådan. Den ene lå nok. Og han sad og ristede, og så skød jeg ham. Ja, det der, du lige skal lave den der med kysten. Why, yeah. Var lige squattet. En anden er bare stukket af. Der ligger en blå makeshift under mig, hvis du vil have det med. Okay, jeg cracked bananen, okay. Jo, det var lige sådan meget. Du lavede en big pump. Han er ikke, han stadig i liv. For helvede, nu han er meget lower, han er 1 HP. Jamen, jeg har ikke en. Jamen, stadig 1 HP. Han har fået meget liv i mellemtiden. Cracked den ene, men FG. Han er nok nede under. Han er cracked igen under. Sniped. Har du to mechanical parts? Jeg har 4 til dig. Tak for det, kvind. Fordi så vil jeg lave mig en lille skamperdumperdumper. Det må du godt få. Lop den lige her. Hvor skal du bruge? Jeg skal bruge pina colada. Jeg skal bare bruge 2. Du får 3. Jeg skal bare have 3 her. Ja, der er sådan en, og et æble der. Godt. Kønne, mand. Ja, okay. Ja. Jeg tror, vi...
Badum. Jeg tror, vi har sunget nok nu. Eller hvis man kan kalde det, det vi tror laver. Jeg ikke. Åh, oh, nej. Badum, badum, badum. Den kiste. Jeg får også vundt i hovedet det her, fordi jeg sidder bare og brokker mig. Jeg blev skudt efter kønne. Jeg er død, kønne. Åh, nej. Ja, nu kommer. Hvorfor er det folk så gerne med zone fight? I don't get it. Ramme 40. Han ramte også mig. Han ved, han er død. Det tror jeg ikke, der er mange fisk. Ah, så alligevel ikke. Meget havde han heller ikke. Det er, det er så ikke inden, men... Jeg tager med. Go, go, go. Ja, det skal være vores drop, det der. Oh. Ikke igen. Hvorfor er der hele tiden folk, der gerne... Ja. Cracked. Et HP, næsten. 40 HP. Jeg tror, jeg var med 160. Nice. Vendetta, du? Dem tager jeg med. Godt, vi gætter noget nu, fordi hende der er en PC'en, hun er i live. Ja, jeg så godt lige udtegnet. Jeg satte mig bare med det samme ting. Jeg blev bare skudt herfra. Pas på, der er noget. Der er nogle bygninger. Jeg sendte en person over en NPC ud i zonen. Det bliver spændende. Hun døde, hun fik ham. Ja, så jeg skulle til at sige, så skal de fight hinanden derude. Det bliver godt. Og han kommer ind der. Det gør nok. Okay, hvad laver han der? Han bare bygget til Mars eller hvad? Maybe. Okay, jeg gør det. Men ja, åh, alt det brænder jo. Kan få det til at falde nu? Okay. Ikke om det var helt ud, men... Hvor er de fejl? Nu kommer de til at fejle noget andet. Han ved om det. 7, hvid, ja. Ham nede, så er ikke nogen mats. Han slutter med. Jeg tager lige hans mats. Han ikke. Jeg prøvede at bruge drum shotgun. Den lort. Det er meget bare pumpet ham. Ja. Han kan ikke ramme mig. Han røg ikke ud. Nice. Nu fik du syg i hovedet. Hvad mener du? Bare hopper ned i hovedet. Jamen jeg tænkte, at drumshotgunnen, den skal der bare bruge der. Han var ja. Bygget, ikke? Det er rigtigt. Puha. Det er godt, vi tog en sidste nu.